ikke gå hen til døren. Hvornår kommer hun? Nå, men jeg må nok hellere gå ind og åbne. Ej, undskyld, må jeg komme ind? Okay, tak. Hvorfor har du solbriller på? Det har jeg heller ikke. Okay, lad os gå videre. Okay. Nå jo, og forresten, jeg er rimelig sulten. Okay, jeg skal nok lave dig noget mad. Yeah! Vil du have en gaffel? Jeg vil helst kun have en. Så tag den dog. Okay. Hvornår kommer min mad så, når jeg får gaffel med? Når du skulle have mad. Nå, det gider jeg ikke at lave. Nå, jeg går til toilettet. Hvad laver du her? Nå, jeg troede, jeg skulle på toilettet. Nå, så vi ses. Græder hun? Hvad er det, du har på? Hvad mener du? Jeg skal hjem nu. Hvad skal du da? Langt væk fra dig. Kom tilbage! Mange tak, fordi I så denne video, og jeg har jo gået med, og jeg glemte lige at sige hej og sammen, velkommen til denne video, så skal jeg og jeg håber, I vil like og subscribe og gøre alting kun for mig. Og ikke hende, hun er meget gris. Så, vi ses. Hej.